Goddag og hjertelig velkommen til den her video. Jeg vil først og fremmest bare lige sige, at jeg vil lige kort vise, hvordan mikrofonen den lyder, når man har de her settings på, som jeg kommer til at vise, hvordan man sætter på i videoen. De her settings, de er nok specielt lavet til AT2020. De virker i hvert fald bedst på en AT2020, så jeg vil ikke kunne garantere, det vil virke på en Blue Yeti eller en rød mikrofon. Måske en rød mikrofon, for det minder meget om sådan en her. Men Blue Yeti tror jeg ikke, fordi det er en anden slags mikrofon fuldstændig. Så de her settings, de er altså anbefalet til den her mikrofon. De vil virke på alle andre. Du kan selv prøve at rode rundt med settingsene og se, om de passer til din mikrofon. Det handler egentlig bare om at slå sig løs og lige tage tiden til at finde ud af, hvordan det virker. Men jeg håber egentlig bare, at du nyder den her video, og så håber jeg egentlig bare, at du får gavn af den. Vi ses i den video. Jo, hvad så drenge og piger, og hjertelig velkommen til endnu en ny video på kanalen. Jeg har fået et spørgsmål rigtig mange gange, fordi som nogen af jer ved, så er jeg livestreamer. På en livestream, der skal man have god lyd. Jeg har en mikrofon her, en studiemikrofon, Audio Technica 2020. Der har jeg lavet nogle settings med den, hvor der er nogen, der siger: "Hey Jackstyle, du har sgu da en mega god mikrofon. Hvorfor lyder den så godt? Min lyder ikke så godt. Jeg har samme mikrofon, men det lyder ikke så godt. Hvad sker der, Jack?" Jo, men det er simpelthen fordi jeg har installeret et en ekstra equalizer om på den, som Windows de har. Og hvis I ikke ved, hvad en equalizer er, det er sådan en der kan sidde og justere, hvordan mikrofonen den skal lyde. Altså, der er rigtig mange, der har spurgt mig om, hvad for et program jeg bruger, hvad for nogle settings jeg bruger, så videre. Derfor har jeg valgt at lave den her video, hvor jeg forklarer det hele, og hvordan jeg sætter det op og helt lortet. Så jeg har reinstalleret hele min computer nu, eller ikke reinstalleret hele min computer, men jeg har slettet det program, så jeg skal til at installere det helt forfra, og så har jeg config'en herover. Så lad os bare til at komme i gang. Det første du skal bruge, det er programmet Equalizer APO, som du downloader fra det her link, det er inde på sourceforge.net, som jeg har smidt et link til ned under i beskrivelsen. Og så skal du så også bruge et plugin der til, kalder man det. Det er sådan et UI, tror jeg det er. Jeg tror det er en form for sådan en tema eller sådan en opsætning af det. Så men du skal bruge det her, der er Peace Equalizer. Du skal downloade de her to programmer, og det skal du så gøre og installere dem. Det får vi lige gjort her. Og som I måske kan høre lige nu, så har jeg ikke settings på min mikrofon, men det er jo fordi jeg har afinstalleret det. Som I kunne høre i starten af videoen, så kunne I høre, hvordan det lød med den her mikrofon på, med de her settings. Så er en af det der PC Equalizer. Nu ved jeg ikke, om det ser sådan ud, for jeg det mener ikke, den gør, men i hvert fald, du skal bare installere det også, bare trykke igennem det hele. Nu, det er fordi video eller noget af det her piece noget, det ligger på min computer, så det er liggende på den. Så siger vi så start piece, override, det er nok der config filer, selvfølgelig skal den gøre det. Godt. Så det du vælger her, det er, at du får en simpel interface og full interface. Jeg vælger egentlig bare full interface, fordi der er ikke nogen grund til at gå på kompromis, så jeg tager bare det hele på en gang. Når du så har den her tab åben, så er der ikke så meget du skal gøre. Du kan se, at der er allerede nogle settings herude, som man kan vælge. Jeg mener bare det er til lyd måske. Det virker både på headset og på mikrofon det her. Men i hvert fald, du skal vælge any device her, så går man ned til mikrofonen, som du kan se her, der er en hel masse devices. Headphone, det er mit, det er mikrofonen, så den hedder vi microphone A til 2020 USB Plus. Og hvis du nu har lagt ind Blue Yeti, så hedder den jo Microphone Blue Yeti. Og jeg mener også, der er noget, der Headphones Blue Yeti, som er lyd stikket ind i. Men du skal bruge den, der hedder Microphone AT2020 USB Plus, som i mit tilfælde, fordi det er den mikrofon, jeg har. Så vælger vi den. Godt, så har jeg min settings herover. Du skal egentlig ikke rode på noget af det her, indtil du kommer til den, der hedder... Ja, du skal ikke rode på noget, indtil du kommer til den, der hedder 5777, eller 577. Som I kan se, så er der nogle tal heroppe. Jeg ved egentlig ikke, hvad det står for, men jeg har egentlig bare nogle settings her, som jeg har fået min kammerat. Så du skriver 3 i den her, 7 i den ved siden af, 10 i den der ved siden af den, 11, og jeg har smidt egentlig nogle settings ind her, og den kan I egentlig bare kopiere som I vil, og så kan I så bruge dem som I vil. Det er nemlig de her settings jeg bruger, og jeg har ikke siddet og justeret så meget med dem. Jeg har nemlig fået med en af mine venner, JQG, der er et link til ham nede i beskrivelsen. Han har i hvert fald hjulpet mig med det her, og jeg synes jeg skulle give ham noget credit, fordi han har i hvert fald opgraderet lyden på min stream en del. Så der er link til ham under beskrivelsen, det er ham der viser mig det her. Og så er det egentlig bare det du skal gøre, du skal bare trykke save, tror jeg. Så kan man lige sige rename engang, hvad skal vi kalde det? Save. Godt, så kalder vi det AT2020 lækker mikrofon. Bum. Så ligger den herude siden, og så trykker du egentlig bare på den, og så launcher den så. Og så skulle mikrofonen meget gerne ændre lyd. Jeg ved ikke om den allerede har ændret lyd midt inde i videoen. Det får vi så se, om den har gjort, for jeg optager med OBS. Så det kan være at den har ændret direkte i videoen. Men ellers så kræver det nok lige en genstart af din computer. Og så skulle det meget gerne virke som smurt det her. Det her det er egentlig bare det jeg har gjort. Og hvis der er egentlig noget, I skal hjælpe til. Jeg synes egentlig, jeg fik det forklaret meget godt i den her video. Jeg har lavet nogle andre tutorials på ting før i tiden. Men jeg synes faktisk, at den her video, der har fået det forklaret rimelig godt. Og jeg tror ikke, der er noget, jeg springer over. Det er der tit, det sker, at jeg springer noget over. Men det her, det burde være alt, som du skal bruge for ligesom at kunne få opgraderet din mic. Og sådan, den kommer til at lyde lidt mere sprød. Så der er lidt mere bass over den. Så jeg håber, du godt kunne lide den her video. Hvis du kunne, så må du meget gerne smide et like. Og hvis jeg skal bruge flere nogle videoer, hvor jeg viser, hvordan jeg gør tingene, jamen, så skriv det endelig, drenge piger. Skriv det endelig. Så jeg lavede den her video faktisk, fordi jeg lige fik en YouTube-komment om, at jeg ikke kunne lave en video. Jeg har også lige fået min nye softboxes, så jeg tænkte, hey, why not record a video? Video! Så jeg optog den her video. Så ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg forklarer så meget. Gonna get that 10-minute ad revenue, boy! Men i hvert fald, vi ses i min næste video. Hej hej.